Jamen, vi har en produktion her med 300 årskøer, hvor vi har været økologer siden 2007. Vi prøver at blive så selvforsynende som muligt. Vi har gjort meget i at lave en god grovfoder, vi har gjort meget i at få meget korn. Og så har vi så siden han begyndt at gøre meget eller gøre mange tanker i proteinafgrøder. Snakket meget lupin, men lupin var meget svær, kan vi fornemme, med et stabilt udbytte. Men vi har så haft forsøg her med hestebønner, og det har vi været rigtig glade for. En af grundene til, at vi har gjort meget med selvforsyningen, det er jo den der råvaresikkerhed, vi får, og vi vil levere mælken til naturmælk, hvor vi tror på, at køerne bliver, hvad de spiser, så er det også ret vigtigt, at vi ved, hvad de spiser. En af udfordringerne ved at lave det her protein selv, synes jeg, det er meget, at jeg synes, vi arbejder imod foderstofbranchen. De er ikke klar. De er ikke klar til at hjælpe os. Der kommer pludselig nogle prisstigninger på det, og det er helt tydeligt, jeg ser ingen grund til, at vi skal have så meget. Hvorfor ikke bare nøjes med soja og rapskage? Men den faglige del ved køerne har jo egentlig ikke været en udfordring her efter forsøget, som vi har afsluttet. Så synes jeg ikke, at det er jo ikke i køerne, vi har et problem. Det er sådan mere det tekniske. Så er jeg rigtig glad for at være med i et projekt, fordi vi får målt nogle ting. Det er ikke bare noget, jeg tror. Det er ikke en periode. Det er simpelthen i orden, og det er gennem forsøget er i orden. Jeg har nogle rigtige tal på, at det jeg gør, eller det vi har gjort, det virker som det gør. Vi har ikke ændret mange ting. Vi har bare lavet den ene ting om på de 2 grupper, vi har haft i stallen, og det gør, at jeg er sikker på, at det er fakta, det vi har fået ud af forsøget.